Jeg får den. Fylder du? Ja. Kan du se mig? Det gør den, ja. Jeg vil selv se. Okay. Nu vil jeg lave. Nu vil jeg stå på hænder, okay? Okay. Og jeg vil gøre det så farligt, jeg overhovedet kan. Nu bliver det sjovt, tænker I. Dem derhjemme. Det bliver rigtig sjovt. Okay, jeg skal gøre det, så har jeg næsten slået en af mine venners rekorder, okay? Ja. Fuck! Stop det, mand!